Kan I lugte, piger? Ja, fy for pokker. Det er københavner. Det bliver kun få uger, så vender de op og ned på alting. Og deres verden er egentlig ligesom vores. Goddag, fru Andersen. Goddag. Og velkommen. Han er sikker på, at man går til grunden sådan et sted her. Det gør man da også. Happiness and again. Fanget! Vil de og et klik i slip på min hustru? Frygge Madsen. Goddag. Det er jo Jordis skyld. Kan du bare slappe af og holde noget ferie? Glemme og fortrænge, ligesom alle de andre mere. Til gengæld så ser hans hustru strålende ud i år. Jeg ville sådan ønske, at han kunne finde en sød pige. Jeg venter på dig. Kommer ny. Sådan er han ikke. Jeg dør, hvis jeg skal blive her. Så gør det på en lidt mere stille måde. Vi skal nok klare det. For fru Andersen. Hvordan er det at bede helt uden tøj? Det er vidunderligt.